Vil du først ind, eller hvad? Nej, du prøver bare at banke på, så prøver jeg bare lige at følge med og se, hvad der sker. Jamen, jeg skal ind og snakke med Jørgen og Mie. Det er dem, der bor der. Og jeg kan se, at de har gæster. Jeg kan ikke lige se ind af vinduerne, hvem det er, men jeg kender garanteret dem. Kom indenfor. Er det lyst? Nej, du skal bare skubbe lidt hurtigt til. Hej, god aften, Mie. God aften. Velkommen til. Jo, tak. Kom indenfor. Bag masken gemmer sig Jesper Busch Jensen. Jeg er skyld på, den her den er måske 50 år gammel. Han har længe set frem til netop denne dag. Det er jo det rollespil, er da rigtig sjovt, synes jeg, ikke? Det der med at køre mennesker helt derud, hvor de tror, man er en helt anden person, ikke? Og det der med, at man får en helt anden identitet, ikke? Jeg har aldrig mødt dig før. Hvor du er? Nej, hvor bor du derovre? Jeg bor hjem. Denne aften er der lagt op til at gå med maske i Søby på det vestlige Ærø. Hvis man har tændt lys ved døren, betyder det, at folk med masker er velkomne. Traditionen stammer fra 1860, hvor en skræddersvend tog den med sig fra Als. I dag fungerer traditionen stadig som en leg med uskrevne regler. Det er jo en form for rollespil, ikke? Der er masker, og der er værter, og så er der gæster til at se på. Og begge parter, der er to parter i spillet, i rollespillet, og begge parter er lige vigtige. Fordi udklæderne, de kan ingenting, hvis værterne ikke er med på det. Så når udklæderne starter med et emne, så snakker værterne med. Altså kommer du lige ned fra havnen nu så, eller? Dem, der går med maske, bliver gerne budt på en genstand. Men gennem sugerør, vil jeg mærke, for ellers bliver man jo nødt til at løfte masken. Hold da op. Og så kommer øens forskelle ellers frem, for på det vestlige Ærø, som her, går man med masker omkring Hellige Tre Konger i starten af januar. På den østlige del af øen gør man det ved fastelavn. Og på den vestlige del af øen afslører man normalt ikke, hvem der er bag masken. Men denne gang gør Jesper Busch Jensen det for kameraets skyld. For helvede, Jesper! Det skal jo gå, jo, Jesper. Nej! Det sjove det er, at der kommer nogen ind og vedkommende, vi ikke kender, de kender os og ved alt om os. Det er det kan sjove. Kan du gætte, det var Jesper? Overhovedet ikke. Nej. Det tror jeg, der er nogen, der kunne. Nej. Og så går man ellers skiftevis i de forskellige byer på øen. Skal du så selv ud og gå en anden dag? Det vil jeg fortælle dig i dag. Det der rollespil, det kører det jo rigtig godt derinde. Også den tidligere museumsleder skal gå udklædt denne aften. Vi skal have det fine gamle tøj på. Og så ved jeg ikke lige, hvor er mamelukkerne henne? Hun følges med Jesper Busch Jensens kone, Charlotte, der har et helt værelse fyldt med masker og udklædning i familiens hus. Vi har alt tøjet herinde, og der bliver det hængt ind, og så hvert år til Hellige Tre Konger, så går vi op og finder det, vi sådan havde tænkt, vi skulle gå i. Jesper Busch Jensen er nået videre til næste hus i Søby. Men det er færre og færre, der holder åbent, og færre og færre, der går med masker. Jeg går uden, Marne. Jeg bliver jo helt bære. Blev du bære for mig? Ja. Jamen, det kan jo godt blive lidt fatalt til sidst, om jeg så må sige. Altså, det har jo noget med at gøre, at der er jo ikke mange unge mennesker på Ærø. Vil du have en øl? Ja, et svæl. Ja, et svæl. Det skal du få. Så dør traditionen nu, tror jeg. Men hvorfor dør traditionen, tror du? Fordi de unge, de flytter fra øen. Og så der skal nogen til at bære det videre. Eller var det news? Så det er de sidste, er det de sidste krampetrækninger af en tradition? Ja, det tror jeg. 10-15 år, så er det sket. Han er bare, der kører bilen, jo. Vi har kun med ham der. Vi har nok med ham det. Det vidste jeg. Jesper. Det har jeg tænkt på. Ja, men det gør en hel masse for sammenholdet og fællesskabet og identiteten. Ikke? Jeg vil jo sige, det er lidt et identitetsbegreb. Det må være Jesper. Ja. Men jeg tror, det har jeg aldrig gættet. Jeg kunne høre det, det var snart. Det var det. Det er meget sjovt. Utroligt. Masketraditionen på Ærø er blevet mindre, men Jesper Busch Jensen vil blive ved med at gøre sit til at holde den i live. Det skal være ekstremt, for jeg ikke kommer ud og gå mindst en aften i hvert fald.